indslag. Morten Østergaard, der net har besat den meget, meget varme ministerstol som uddannelsesminister, er meget bekymret. Han synes faktisk, der er alt for mange humanister. Han vil derfor føre de unge humanister over på en mere naturvidenskabelig afdeling, og har derfor iværksat en kampagne, hvor en meget professionel entertainergruppe drager land og rige rundt for at få de unge på rette spor. Kampagnen hedder Det er ikke for sent, og sangen hedder Vælg rigtigt, og den kommer her. Kom i vejen!